lige når en teenager. Hallo så sammen og hjertelig velkommen til endnu en episode af min Sims 4 Let's Play serie Havfruernes Kald. Og i sidste episode, der fik vi os et lille barn. Lad lige være med at stå i vejen. Hallo. Akila, hvad laver du? Nå, vi fik os den her lille pige, lille Luana Sulani. Og hun er simpelthen så sød. Men jeg synes lige, vi skal til at starte med at lave om på hendes garderobe, sådan, så jeg selv har bestemt, hvordan hendes tøj ser ud. Fordi jeg synes måske ikke, at sådan en skjorte ting med tørklæde på, det er så passende til Sulani. Så lad os, hvordan gør vi det? Planlæg tøj. Jeg ved, hvad der så sker, om hun bare selv går hen til spejlet, eller om Akila skal bære hende derhen. Stop lige det der. Nå, hun går selv hen til spejlet. Så lad os se, hvad der er af forskellige tøj. Sådan der. Tumlingtøj, det er faktisk ikke noget, jeg sidder og vælger så tit, fordi jeg har ikke så tit tumlinger. Så jeg har slet ikke set alt det nye, der er kommet med de nye pakker, jeg har købt. Åh. Hun skal selvfølgelig ikke have den på, fordi det er lidt for varmt for Sulani, men den er rigtig sød. Og der er simpelthen alt for mange søde ting at vælge imellem. Prøv at se, hun kan være klædt ud som et juletræ. Det skal hun altså ikke. Ikke lige nu. Den her kjole, den er mega Sulani-agtig. Og jeg kan faktisk bedst lide den her farve. Og så skal hun have nogle sko på. De her sko, de er virkelig fine. Dem tænker jeg bare, hun skal have på. Så ligner det også lidt, hun er bare tær. Hun kunne selvfølgelig godt lige få flere sæt tøj, så lad os lige finde et par kjoler mere og buksedragter og hvad der ellers er af fine ting. Okay, så fik jeg lavet hendes tøj lidt om, og jeg fik også ændret hendes hår, fordi jeg synes ikke rigtigt, at hun skulle være en præcis Akila-kopi. Så derfor så har vi lavet håret en lille smule om. Vi har taget rottehalerne og bundet dem ind til sådan nogle små dutter. Og pandehåret er lige blevet smidt over til den ene side. Det synes jeg er rigtig sødt. Jeg tror også, at Akila hun er tilfreds med sin lille baby her. Skal vi ikke lige prøve og hvad skal vi gøre? Giv den et varmt kram. Eller hende selvfølgelig. Det er jo ikke den, det er en hende. Giv hende lige et rigtig varmt kram. Åh. Jeg ved af erfaringen, at hvis nogle babyer de krammer ind på den måde, så vil de så ikke kramme, så vil de bare løftes op. Og så kan hun undervise hende i at snakke. Ah, det har hun lige gjort. Hun kan, hvad klokken? Hun skal ikke have godnathistorie på det her tidspunkt. Tumlingeomsorg. Hun kan give hende noget drik. Hvad har hun brug for egentlig? Ikke noget som helst. Men skal man egentlig have sådan en skiftestation eller et eller andet, hvor man skal skifte deres blæ, eller gør de bare det? Det tror jeg faktisk bare, de gør sådan ud i det blå. Men den her krybbe her, der er rigtig mange af jer, der har spurgt, hvor den er fra og hvordan man får den. Den er altså fra Magiens Rige, og det er en pakke, man skal have for sig. Men vi behøver ikke have den mere, fordi vi har ikke en lille baby mere. Nu har vi en tumling, og tumlingen skal sove i den her seng.
så sidder hun bare her, og så skal hun have sådan noget... Er det modermælkserstatning? Akilla, hvorfor ikke bare... Nå, det kan også godt være, det er bare vand. Nå ja, jeg gav hende noget at drikke, jo. Jeg gav hende jo ikke noget at spise. Ej, hun er altså virkelig sød. En virkelig, virkelig, virkelig sød lille pige. Nu ringer julemanden og spørger Makanui, om hun vil gå på date med ham. Et sted, hvor man kan købe ting. Fede fedoraer. Jamen, ved I hvad? Lad os prøve det. Okay, og julemanden han insisterer simpelthen stadig på at have sit julemandstøj på, når han er på date. Men jeg kan godt se, at Makanui, hun skal nok ikke lige rende rundt i sådan noget badetøj her. Har vi noget lidt varmere tøj? Vi har selvfølgelig hendes varme tøj, men det er stadig varmt udenfor, så lad os bare tage den her på. Altså, kan du ikke i det mindste tage en skjorte på eller et eller andet, julemand? Nu løber han rundt. What? Stop! Mand, stop! Du er fuldstændig gal oven i hovedet. Nå, kan vi finde et toilet det her sted, fordi Makanui hun skal virkelig på toilettet. Ej, julemand. Han stod derude, mens hun gik på toilettet. Så godt et forhold har de da heller ikke, har de? Wait, what? Hun rejste sig bare op, og så satte hun sig ned igen. Jo, de har faktisk sådan et godt forhold. Ej, kan vi ikke lige bede om at se tøj? Jeg vil gerne bede om at se noget andet tøj. Kan vi det? Festtøj så. Okay, det var hans festtøj også. Har han andet tøj? Hvad så hans tøj til varmt vejr? Det kan ikke være den der. Ja, smukt. Smukt outfit. Rigtig pænt. Nå, kan vi købe nogle ting her, eller hvad? Jeg er ligeglad med den date der. Jeg vil bare gerne købe nogle ting. Køb tøjsæt. Oh my god. Er der noget, hun godt kan lide? Åh, prøv lige at se det her. Til den lille Luana, hun bliver større. Nå, Makanui, er der noget af det her tøj, du kan lide? Hvad med denne her? Den er flot. Køb tøjsæt. Skal vi ud og bruge nogle af alle de penge, vi har her, som Akilla har tjent på sin kæmpe store karriere? Åh, Makanui. Er du lige en teenager? Nej, det ser godt ud. Kan man bare give hende det på sig? Altså, kan hun så bare bruge det? Det tror jeg ikke. I don't know. Nå, men hun ser da godt ud nu. Og julemanden han har også bare fået et nyt flot look. Okay, men lad os lige lade som om vi er på date, og så lige give ham et hoftebump der. Sådan. Så er den date ligesom gennemført. Vi kan også godt lige... Uendelig kærlighed, det er måske lige voldsomt nok. Ej, ved I hvad? Makanui, hun har ikke så meget tid tilbage. Skal vi ikke bare blive kæreste med ham, julemanden? Han lader alligevel ikke være med at ringe. Okay. Det ville han gerne. Sikke et romantisk sted lige at og stå og blive kæreste med julemanden. Vi kan også bare spørge, om vi ikke bare skal være venner. Åh, det vil være strengt. Nå, hvad gør vi så? Nej, vi skal ikke giftes med ham. Det er simpelthen... Det behøver vi ikke. Bare give ham et kys, og så skal vi videre. Vi skal se, hvad de ellers har i den her butik. Hvad er det her? Neglelak. Den date bliver bare bedre og bedre. Med det her parfume, det skal vi også have. Hvad end det her er, vi skal også have det. Med det her, ja, den skal vi også have. Makanui, kom nu, du skal hen og shoppe før den her date er slut. Hvad er det, der står her? Det er sådan nogle ting til at gå i bad med eller sådan? Eller er det til mænd? I don't know. Lad os købe det. Sådan der, hun har købt alle de ting her. Den der køber vi også lige. Kan vi købe kasseapparatet? Nej. Hvad er det her noget tøj? Det er herretøj måske. Det her tøj er flot. Og også det her. Altså, jeg havde ikke planlagt, at vi skulle købe alle de her ting, men nu hvor vi er her, så kan jeg simpelthen ikke lade være. Nå, nu er daten ved at være slut. Lad os lige løfte hans humør og prale med fingerfærdigheden, fordi hun er super god til at reparere ting. Det er virkelig dårligt vejr udenfor. Hov, der er også en etage mere. Det er noget, vi slet ikke har set. Det ser ud til, at du morder mig, Makanui. Ja, det var hyggeligt. Jeg kan prøve at ringe til dig igen, måske. Nå, okay. Han har ikke tænkt sig at stoppe med at ringe. Men der er en ting, der er sikker, og det er, at han får ikke lov til at flytte ind. Og I behøver ikke spørge. Julemanden skal ikke flytte ind. Kan vi ikke lige købe nogle af de her ting også, før vi går? Og det her outfit. Jeg tror, Makanui, hun gerne vil have det her outfit. Og så har vi købt det tøj her. Jeg kunne bedre lide det andet. Køb lige de her bøger, Makanui. De er også pæne. Okay, og nu er det altså tid til at tage hjem. Nu har vi shoppet nok for i dag. Okay, så er vi kommet hjem fra Makanuis lille vilde shoppetur. Og alle de ting, hun har købt, de ligger herinde i inventarlisten for familien. Og jeg ved simpelthen ikke. Det er sådan, når man shopper, ikke? Nogle gange, så går man helt amok. Og så kommer man til at købe en masse ting, som man ikke skal bruge. Makanui, hvor vil du have alle de her parfumer og det hele? Hun har købt 2 bunker rent vasketøj. Hvor skal hun have rent vasketøj henne? Der står her, at så kan andre se, hvor godt man passer på sit hjem. Men det gør man jo ikke, hvis der roder mega meget.
Men jeg tænker, at vi godt kan lægge en bunke herude på badeværelset. Der skal jeg bare lige have... Hvordan er det, man gør det her? Okay, så kan jeg sætte det her i luften, og så kan jeg sætte det en lille smule skævt. Så håber jeg, at det passer med, hvordan bordet står. Næh, det skal lige lidt tættere på. Sådan her. Jeg trykker bare alt ned, mens jeg har min BB Move objekt på. Og så kan jeg sætte den her. Så. Ej, det er stadig lidt skævt. Sådan der. Det var bedre. Så har vi fået pyntet med en af alle de mange ting, som Makinui har købt. Hvad med neglelak? Makinui, går du overhovedet med neglelak? Okay, lad os lige gøre det samme igen her. Så trykker vi lige alt ned, og så sætter vi det her hen foran. Så er vi af med den. Sættet med mandeparfum, det kan vi sætte her op på vaskemaskinen. Så kommer den altså bare til at stå sådan her, er det ikke også fint? Så har vi det her stearinlys, som hun også synes, hun skulle have. Det synes jeg også lige, vi kan sætte her. Så tager vi lige den her og håber, at det passer. Nej, det passede overhovedet ikke. Ja, det kan også godt gå. Så er den der i hvert fald. Så har vi også nogle bøger her, og dem kan vi jo så lige sætte her inde ved væggen. Det kan næsten ikke gå galt. Okay, det må være det. Makinui, resten af de ting her, dem har du simpelthen ikke plads til. Ved du hvad, Makinui, du må simpelthen have det stående på opbevaring. Vi lader det bare ligge hernede, og så går vi i gang med at spille igen. Det er også utroligt altså, at du bare skal shopløs, og du har ikke plads til alt det, som du køber. Okay, så nu tager hun det der tøj af, som hun lige havde købt. Kan jeg vide, om hun kan få det på igen? Nu er hun jo lige gået i seng, men hvis vi lige prøver at få hende til at sige prøvtøj. Hvad gør den her prøvtøj egentlig? Nå, okay, så tror jeg bare, hun prøver de forskellige sæt, hun har. Jeg tror simpelthen så ikke, at hun har det mere, som hun havde før. Lad os lige planlægge tøj i stedet for. Stop det der. Stop. Okay, så nu har hun det her sæt, og det er så et af hendes sæt. Og det betyder så, at det sæt, hun havde på, det må være blevet erstattet. Og det gider vi altså ikke. Jeg kan ikke engang huske, at det var noget på, altså. Det var i hvert fald den her nederdel. Jeg kan ikke huske blusen, men den her synes jeg passer rigtig godt til. Så den tror jeg bare, at vi vælger. Og et af de andre sæt er også blevet skiftet ud med det her. Ej, det skal hun altså heller ikke have. Det er fjollet. Hvad har hun ellers? Så har hun det her, og så har hun det her. Ved I hvad? Vi laver også lidt om på hendes tøj. Og så kan hun ligesom få en ny garderobe. Det tror jeg godt, hun kan lide. Okay, så vi har fundet en ny hverdagsgarderobe til Makinui. Hun har fået sådan en rigtig flot nederdel blusekjole. Og så har hun fået det her sæt, som vi kiggede på lige før. Så har hun et lille... det ved jeg ikke, det ligner sådan en afrikansk nederdel. Og sin dejlige kokosnøds-BH. Og så har hun det her sæt. Der må jeg faktisk lige indrømme, at der havde jeg faktisk ikke lige tænkt over. Jeg faktisk ikke synes, det er så pænt. Så det her sæt, der får hun altså også en dejlig kokosnøds-BH til. Og så har hun sin sædvanlige kjole her. Hov, hvad er det her? Akila, skal du ikke lige... Ej, hvad er det, baby? Baby, du har svinget totalt til. Luana, hvad laver du? Okay, så skal hun lige opdrages her. Hvordan gør vi det? Børneopdragelse. Lad os se undskyld. Undskyld for, at du har svinget det flotte gulv til. Ad, nu sætter vi jo bare vores baby i det her ulækre. Lad os se undskyld, Luana. Åh, hun er så sød. Du skal lære at sige undskyld, når du kaster ulækker mad på gulvet, Luana. Makinui, handler det om dig lige nu? Nej, det tror jeg ikke, det gør. Hun er mega sulten. Akila, få din baby. Giv mad. Ja, den der. De er lige blevet gode venner. Nå, det er sødt. Akila, så er det mad. Madtid. Ikke mere det der. Madtid. Giv mad fra inventarlisten. Okay. Så, okay. Vi kan give hende en klokke her sendt og spise. Det tror jeg så ikke lige, Akila. Tumlinger om sov. Giv mad. Sørg for at give hende noget mad, inden hun bliver fjernet fra hjemmet. Kom nu. Akila. Grayson, så dig. Er der ikke nogen, der kan give den lille suge baby mad? Akamo, stop lige. Stop. Hvad laver du? Hallo, du skal ikke sparke i maden. Og så, Akila, så er det mad. Giv mad. Hvad skal vi give hende? Vi giver hende yoghurt. Havde hun faktisk noget yoghurt her? Og den anden gang for... Ja, okay. Nu er vi to. Stop. Grayson, hvad laver du? Er der ikke nogen, der kan give den baby noget mad? Sæt hende her. Sådan der. Præcis, Akila. Du er en god mor. Og baby siger spis. Baby siger plask i maden. Grayson siger plask i affaldet. Hvad sker der for den her familie? Grayson, kan du ikke rydde op i stedet for? Du er overhovedet ikke til nytte. Smid ud. Okay, hun får endelig noget at spise. Og så skal hun ellers bare putte i blæen bagefter. Så får hun endelig noget yoghurt, og hun har simpelthen spist op.
Det ser godt ud. Hvad laver du, Akila? Hvad tænker du på? I don't know. Okay, kernefamilien er tilbage. Akila går lige... Ikke busken, ikke busken. Der er simpelthen et badeværelse, og toilettet er ikke i stykker. Men så tror jeg faktisk lige, vi sætter Grayson til at reparere det her badekar, fordi det larmer en lille smule. Og Akila skal også huske at få noget mad. Hvad skal hun have? Hun kan få et hurtigt måltid. Cornflakes. Akila, det er ikke cornflakes, det der. Det er sådan noget sukkermorgenmad, som man ikke har godt af. Okay, baby har brudtet i blæen, og baby er træt. Jordskæl. Det var ikke babyen, der lavede jordskæl, men... Hun er mega træt. Grayson, tag dig sammen. Du er en voksen mand. Nå, okay. Akila, du er færdig med at spise. Man kan ikke nå at spise så meget, når man har en lille prut baby. Okay, så skifter vi lige blæen nu. Kan man det her? Okay, hun skiftede ikke blæen. Okay, Akila, hun skifter blæen nu. Sådan. Det ser ikke lækkert ud, men it has been done. Og nu skal Luana i seng. Okay, det blev droppet, eller hvad? Okay, jeg tror godt, hun kan, når hun selv går i seng. Det er lidt mærkeligt, det her. Så nu har hun lagt sig til at sove som en panda oven på sengen, mand. Luana, det er faktisk ikke særlig sådan sovestilling, det her. Væk op, og så lægger vi i seng ordentligt. Okay, nu tager vi babyen og lægger hende ordentligt i seng. Ja, det gjorde vi så ikke. Okay, så hun kan selv gå i seng, men vi kan ikke få de voksne til at lægge hende i seng. Er det fordi, der står en bamse her? Man ved det ikke. Det må vi lige løse på et andet tidspunkt. Badekarver i stykker. Så er alt jo som det plejer at være. Jeg vender i hvert fald lige tilbage, når der er lidt mere styr på familiesituationen her. Okay, så er der nogenlunde ved at være mere styr på det. Maginui, hun er begyndt at gøre lidt rent. Hun har repareret badekarret, som var gået i stykker igen. Og Akila, hun har simpelthen gået i gang med at ansøge en bevilling. Jeg tror, hun er færdig nu. Og så tror jeg simpelthen, det er på tide, at vi lige vækker vores lille baby her. Fordi hun skal altså virkelig på toilettet, og hun har en hel masse ting, hun skal. Hun skal ikke på toilettet, fordi hun har en blæ, ikke? Men vi kunne prøve at pottetræne hende. Gå lige ind og væk hende. Sådan der, så er lille baby vågen. Okay, hun er virkelig sulten. Det skulle vi måske lige fikse først. Hun er meget sulten. Så sætter vi hende her og giver hende noget mad. Hun skal have æblesovs til morgenmad. Sådan der. Okay, æblesovs. Det ser åbenbart også ud som sådan noget der. Nej, æblesovsen. Alright. Æblesovsen står her. Så kan hun få cornflakes. Og så er hun også lige ved at prutte i blæen. Og så skal hun også i bad bagefter. Og så keder hun sig. Se, nu har hun fået lidt at spise, ikke? Hvis vi lige prøver at fjerne det, og så får vi hende lige til at prutte i potten i stedet for. Så skal vi have pottetrænet vores lille bitte Luana her. Se, det går jo okay. Har fået pottefærdigheden. Så kan vi holde øje med her, hvornår hun prutter i potten. Okay, lille Luana baby, når du sidder der, så skal du bare presse, og så skal du bare, ligesom når du gør det i blæen, så skal det bare ned i potten. Så, ja, okay, der bliver pruttet løs i den potte der. Sådan der, så der styr på det, og Akila, bagefter skal du lige give Luana et bad. Ja, sådan, så tror jeg heller ikke, der er plads til mere prut ned i den potte der, vel? Akila, nej. Okay, nu Nikolaj Frost, han ringer til Akila og spørger, om vi skal gå hen og gøre os selv til grin. Nej, det tror jeg ikke. Grayson, du skal ikke have arbejdstøj på. Det er virkelig ikke fedt. Bare det flotte tøj. Det kan jeg godt lide, når du er på. Så skal vi lige give hende et lille bitte bad. Og så er der snart styr på hendes behov. Hun skal have mere mad, og så skal hun også have noget at lege med bagefter. Eller jeg tror faktisk, hun skal lege med ting først. Men hun kom ikke i bad, Akila. Hun kom ikke i bad. Hallo. Og jeg føler bare, det er meget lettere at holde voksne i godt humør, end det er med børn. Det er virkelig svært, det her. Ja, så vasker vi lige sådan der. Så, men nu er hun også meget vred. Men hun har det også lidt sjovt lige nu. Det er lidt sjovt at være i bad, fordi hun kan plaske. Det er godt. Men så får hun også lige lov til at gå ind og lege med legetøj. Og så har hun simpelthen alt det legetøj, som Grayson har lagt på plads. Hun skal lege med pandaen. Nå, det er også en sød lille panda, du har der. Hjælper det på humøret? Ja, det går langsomt fremad. Jeg spoler en lille smule lige nu for at få det hurtigere op. Og så kan vi også holde øje med, at hun meget snart skal ud og have noget at spise. Hun er en lille sulten baby, mand. Hun kræver noget hele tiden. Okay, nu har hun altså larmet med den der et stykke tid. Akila, så... hvem ringer? Altså, han stopper aldrig med at ringe. Heller ikke, selvom man bliver kærester med ham. Det kunne være, at vi bare skulle droppe ham helt.
Så, spis, din lille gris. Du skal ikke kaste med ærterne, så bliver vi sure. Okay, hun er simpelthen allerede træt igen. Hvad sker der? Klokken er selvfølgelig også 12 om natten, men døgnrytme, det kan vi ikke arbejde med lige nu. Altså det med at blive puttet, det er ikke noget, der kommer til at ske her, fordi Akila, hun kan kun finde ud af at sætte sig på hendes seng. Nå. Men Akila, hun skal selvfølgelig også passe lidt på sig selv. Husk at gå på toilettet. Hvordan har de andre det? Er Maggie nu blevet forsømt? Hun kan godt finde ud af at klare sig selv. Grayson, han er okay. Det kunne være, at vi skulle tage med Grayson på arbejde i morgen. Okay, så er det morgen, og Grayson han sidder og ser et eller andet totalt vildt fjernsyn, og han skal på arbejde lige om lidt, og det er sørme som det ikke er ny færdighed dag i dag. Alle andre ligger og sover lige nu, Grayson han er simpelthen den eneste, der er stået op, og han varmer lige op i sine flotte hjerneunderbukser til at tage på arbejde. Og i dag skal vi huske, at vi skal tage på patrulje. Det er vigtigt, fordi vi er simpelthen nødt til at få ham forfremmet, sådan så han kan tjene lidt mere i timen. Altså, det kunne være, at han rent faktisk kunne gøre sådan, så Akila ikke behøvede at arbejde. Sådan der. Pligten kalder. Deltag. Sådan der. Så er vi taget på arbejde, og vi starter simpelthen med at ligge ud på fortovet og lave mavebøjninger. Hvad laver du? Vi skal ind, og så skal vi træne i en time. Og tage en hel time ud af arbejdsdagen. Det er da voldsomt. Så lad os lige tage en svedfri løbetur, fordi vi gider ikke lugte, når vi er på arbejde, vel? Okay, Grayson, så giver du den bare gas. Du har en time, og du skal nå at løbe 57 km. Så er der simpelthen trænet i en time, så stopper vi igen. Så skal vi kropsvisitere kriminelle i administrationsområdet. Åh nej, der er hende manjohavfruen. Nå, så skal vi kropsvisitere kriminelle. Visitere, det må være den. Har hun noget spændende på sig? Grayson, hvordan har Akila det med, at du rører sådan der ved en anden kvinde? Nå, hun havde ikke noget spændende. Så skal vi ind og snakke med politichefen. Nå nej, vi skulle på patrulje. Få et spor til sagskortet. Okay, så sætter vi sporene op her. Jeg håber snart, der kommer den der med, at vi skal på patrulje, men ellers kan vi bare gøre det alligevel. Sådan der. Den mistænkte, det er handkøn. Sådan. Og nu kan vi arrestere en. Ej, det er jo mega spændende, men vi skal altså på patrulje. Vi kan også lige snakke med politichefen. Kan vi få lov til at tage på patrulje, eller hvad? Jeg tror ikke, vi kan tage på patrulje. Kan vi det? Så skal vi måske klikke her. Jo, tag på patrulje. Så gør vi det i dag. Selvom det er regnvejr, så tager vi på patrulje. Okay, hvor er vi henne? Vildt sted alligevel. Okay, så har vi fået nogle nye mål. Det er jo fedt. Så skal vi bare være her i 2 timer. Vi skal snakke med civilsimmer, og vi skal udstede en bøde, uanset om der er nogen, der har gjort noget forkert eller ej. Men der er ikke rigtig andre mennesker her. Oh, der går en herover. Kan vi lige give ham her en bøde? Stop, du løber. Du løber fra ordensmagten. Lad os snakke med ham. Nå, vi har ikke rigtig nogen grund til at give ham en bøde, så det må vi hellere lade være med. Hvad med hende her? Har hun ikke gjort det eller andet galt? Hvad med den politimand, der går her? Politidame. Er der ikke nogen, der har gjort noget forkert? Vi må kun give dem til folk, der har smidt skrald eller slås. Så vi må holde øje med folk, der har smidt skrald eller slås. Er der nogen herhenne, der slås? Jo, de er mega vrede, dem herhenne. Hov, der er nogen, der slås her. Stop. Bøde. Bøde. Stop. Hold op, mand. Kan jeg få lov til at give den her bøde? Det er et kendt menneske. Jeg kan give en bøde til ham der, men ikke hende, der er kendt. Okay. Okay, det er hende, der kommer op og slås hver gang. Okay, nu kan vi give hende en bøde. Bøde til hele folket. Grayson, hvor bliver du af? Jo, du kan godt give en bøde, Grayson. Så, han fik en bøde. Så skal vi finde hende den anden, der slåsede. Hvad med hende her? Hun kan også godt få en bøde. Hun slåsede også. Hun havde del i det. Lad være med at slås på offentlig gade, mand. Det kan du klare derhjemme. Og der skal du faktisk helst også lade være. Ja, det er pisse dyrt at slås. Så skal vi vende tilbage til politistationen eller udstede flere bøder. Dem herovre. Hende her, du har ikke fået din bøde. Jo, jeg kan ikke bøde hende mere. Men jeg kan se, de slås lige om lidt. Nej, okay, det gjorde de ikke, men de går alle sammen væk, og så er de bare mega sure. Der er nogen her, der har smidt skrald. Okay, jeg synes, det er super fedt det her, men nu har vi ligesom lavet de ting, vi kan her. Vi kan godt give flere bøder, men vi kan også godt tage tilbage til politistationen. Så, der regner her. Han kan træne i en time igen, eller også kan han udstede en arrestordre. Hvordan gør vi det? Udstede en arrestordre. Let's do it. Okay, det tordner mega meget, men vi skal altså arrestere en eller anden. Okay, hvem skal vi arrestere? Ved vi overhovedet, hvem vi skal arrestere? Okay, det har vi prøvet før. Det var vi gode til. En mistænkt, der svarer til arrestordren, er set i dette område. Så skal vi spørge folk, om der er nogen, der lyder som den mistænkte, og så kan vi se beskrivelsen af den mistænkte i notesbogen. Okay, hvor er notesbogen? Vi har ikke så meget tid tilbage. Skal vi ikke lige forlænge arbejdsdagen? Bliv til sent.
Jeg ved ikke hvorfor, jeg synes bare, at det her, det er mega fedt. Vi skal lige spørge om mistænkt. Okay, han peger den her retning. Jeg har set en simmer, der passer til den beskrivelse. Vedkommende gik vist nok den vej. Okay. Åh, det er sikkert ham, der den onde havfrue. Spørg om mistænkt. Han peger den retning. De peger på hinanden? Måske gik vedkommende den vej. Okay, lad os lige spørge om mistænkt. Han har kendt ham her. Easy Fabulous. Er du snart easy i fængselus? Jeg har ikke set nogen, der ser sådan ud. Jeg ved simpelthen ikke, hvad det er for en notesbog. Og jeg ved ikke, hvad vi kan bruge det her til. Sidste gang, der synes jeg, der kom sådan en notifikation op, hvor der stod personen så sådan her ud. Nå, okay, så det eneste, vi har, det er at mistænke, det er hankøn. Ja, okay. Det var måske lige lidt tidligt at rykke ud, så. Okay, de peger alle sammen. Ham her, han peger den her retning, så det kunne godt være ham her. Han peger den her retning. Okay, de peger på hinanden. Okay, men der er kun en i den her retning, så lad os prøve at anholde ham her, fordi vi skal simpelthen have anholdt en, inden at den her dag er slut. Og hvis det er forkert, så må vi arbejde med det på et senere tidspunkt. Nu skal vi altså have anholdt ham her, den kendte person. Du er anholdt, og jeg ved ikke, om du har gjort noget galt. Jeg ved ikke, om han er skyldig, men jeg blev forfremmet til politifuldmægtig. Nu har vi låst op for alle mulige ting, vi kan bygge med. Sådan. Okay, så kan vi bare lade ham sidde på politistationen indtil næste gang, vi skal på arbejde. Se lige, Grayson, han har fået en ny uniform. Det er fedt. Han skal ikke have det på lige nu. Hvad? Ej, det gider jeg ikke. Kan det seriøst passe, at alt ens tøj er blevet lavet om til sådan noget polititøj? Det kan jeg næsten ikke magte. Så man bare sådan en, der går i uniform hele tiden? Det må vi altså lige se, om vi kan lave om på et tidspunkt. Nej, Julemand, vi vil ikke til fest ved Clinton. Okay, Grayson, jeg tror simpelthen lige, du skal have opdraget din lille pige her. Lad os sige tak og venligst. Jeg kan se inde på hendes opdragelsesting her, at det ser ikke super godt ud, det her. Hun er ikke så ansvarlig, og hun har kun en lille smule manier. Og resten ser faktisk heller ikke super godt ud. Så det skal vi lige have arbejdet lidt på. Okay, jeg tror, vi kan se, at det tager altså lidt hårdt på Akila at være mor. Hun har lige haft en rigtig dårlig pottetræning. Og eftersom vi har så mange penge, Grayson, det går bedre og bedre for ham på arbejdet, så tror jeg faktisk, at vi siger til Akila, at hun har lov til at sige op på arbejdet. Fordi hun har nemlig lige fået at vide, at hun ikke kan tage mere orlov. Så hvis vi vælger hendes arbejde her, så siger vi, se op på jobbet. Nu synes jeg, ligesom hun har gjort, hvad hun kunne for at være chef for bæredygtighed. Jeps. Au. Det var en rigtig høj karriere, hun var kommet op i. Hun har nået niveau 10, men nu skal hun altså ikke arbejde mere. Og jeg håber ikke, at Solanionerne bliver sure på hende. Så kan hun jo altid prøve noget andet bagefter. Au. Grayson, jeg har sagt til dig, at du skal gå indenfor, når der sker sådan noget der. Det er farligt. Og vi har fået regninger, vi skal betale. Det er altid dejligt. Men nu må vi se, om vi har råd til at blive ved med at betale regninger, når Akila ikke arbejder mere. Ej, ellers skal hun selvfølgelig have et arbejde igen. Men de her, de er blevet kolde. Det kunne være, at Maggie Nye, hun lige skulle åbne dem med vold. Så er der blevet betalt regninger. Hun har fået en ferskenkvarts, en socialit og en alkron. En alkron mere. En blodsten. Og det var det. Spændende ting, hun finder. Men det er altså hårdt at være en lille pige, der bare skal lære en hel masse om at være et rigtigt menneske, og senere også en rigtig havfrue. Men det er simpelthen alt, hvad vi når i dagens video. Hvis du kunne lide den, må du super gerne smide den en like, og hvis endnu ikke du subscriber til min kanal, så håber jeg, du har lyst til at gøre det. Og så ses vi ellers bare i min næste video. Hej! Ingrained in my head, and I start to